Jeg synes, at man skal læse e-handel, fordi at det er super, super spændende. Rigtig mange frie tøjler til at arbejde lige præcis med det aspekt omkring e-handel, man godt kan lide. Jeg er for eksempel en datamand, så jeg elsker at arbejde med data, det får jeg lov til. Det råd, jeg vil give til dig, hvis du overvejer at læse e-handel, det er, at du skal være helt sikker på, at du er passioneret omkring emnet, fordi der alle de frie tøjler, de giver også frihed under eget ansvar, så man skal virkelig give det, og der er ikke så meget holden i hånden. Der skal virkelig være noget passion for dig også, hvis det er noget for dig. Det er en uddannelse, der har rigtig mange karrieremuligheder inden for det, man er passioneret omkring. Det, der overrasker mig positivt ved e-handlen, det er, at man kan også mærke passionen hos vores undervisere, og de gider at lære fra sig, og giver os en masse værktøjer, og tid til at arbejde med det, vi synes er fedt, og vores egen webshops også. Det fede ved at studere på Brovej er, at alle businessuddannelser ligger ude, så det er en masse medstuderende med samme interesse som en selv. Dårligt spredte ting, der er nogle serviceøkonomer, markedsføringsøkonomer, e-handel, så vidt, men stadigvæk en masse god vidensdeling for alle dem fra business. Mit navn er Johannes, folk kalder mig Joe. Jeg studerer e-handel på Campus Brovej.